Hej hej, jeg er Benny One. Velkommen tilbage til noget mere Minecraft Forever Alone. Fortsæt direkte ned fra min af, så lad os begynde. Du siger min ikke, jeg mener selvfølgelig Abandon Mine. Faktisk lige noget kul, eller kul, ja, der var noget jern her, synes jeg. Åh, oh, yes. Det gik jeg lige forbi før. Åbenbart, i sidste afsnit. Og jeg er helt væk på drugs. Hele dagen. Åh, oh, første zombiebunge der, det går sgu ikke, Banshee. Og der er mørkt her. Skal lige have noget lys. Ja, tak. Jeg vil lige gå ned og kigge, om der er... Nå, der var sgu ikke mere, så... Gider jeg sgu ikke sætte noget lys der. Jeg skal bare have noget rail, så er alting godt her i livet. Så burde man også lave sådan en kunne fedt lave sådan en det ved jeg ikke om der er, men en mod, hvor man kunne lave sådan en recycle maskine, sådan så man kunne tage en vis antal tracks og så lave det om til træ og bare pinde igen og jernstykker og sådan noget. Det kunne være meget nice. Jeg ved sgu ikke om der er lavet. Hvis der er nogen af jer der ved om der er sådan en mod, så må I bare skrive det i comments, eventuelt hvad den hedder. Men det er bare hvad jeg lige tænkte det kunne være nice at have. Så kunne man faktisk få en masse jern ud af de der rails man nu finder. Ikke Banshee! Er det de idéer ikke, at de popper bare ud af bagen? Og så er der også bare et jern lige nede under, ah, that's the shit. That's the spot. Right here. Og havde bare været sådan en build a world, hvor man fandt ordentligt chunk jern, så havde det også bare været... Yes! Nå, der var lige en swimmy bring hernede. Ja, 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 du står der. Og er lidt dum, hva'? Når du ikke engang kom op, så er jeg sgu ligeglad. Så kunne du bare blive dernede. Og hygge dig. Så er jeg sgu pisse lige glad, du Benji. Vi ser, hvor der ikke kommer noget bag mig eller foran mig. Ja, det skal fandme være blimst, hvis jeg ikke kan se noget, der kommer foran mig lige nu. Men hvordan griber der, nå? Den gemte sig her i hjørnet. Den har jeg sgu ikke lige set, fordi jeg er mega blind. Kommer der sgu ind til? Jamen, så kom her da. Kom. Åh, oh, ja, det var så ikke min. Ja, du dør bare. Det er fantastisk. Der er en trappe op her. Vi går ned til enden. Og den går selvfølgelig ud i to veje. Ja, det er okay. Vi får i hvert fald masse kål. Så det kommer vi ikke til at mangle lige i forløbet. Og masse hjerner og sige yes. Og hvis vi går og lægger tingene ned, så føler vi nok også noget guld og... Måske. Måske hvis heldig. Flere diamanter. Og det kan vi også godt lide, Banshee. Hvad har vi her? Mere coal. Masse coal meget på mig nu. Jeg har snart. Jeg har 2,5 stack. Og lidt mere. Det er bort af hele Banshee. Jeg har været for rigtig mange... levels nu. Det er rigtig ned, hvis jeg dør. Mister alle de levels der. Kan jeg bare gemme det min kiste, altså. Det er meget. Der er guld. Og der er svært noise. Kan vi lige placere noget af det her. Kan vi lige få det guld der. Ja, tak. Åh, det kunne da være, at vi også finder noget diamant. Det skulle i hvert fald være ondt, hvis der ikke var noget hernede. Vi skal også sørge for at komme op. Ellers er det godt nok nederen. Jeg ved godt, vi forbi en masse shit lige nu, men... Oh, I cannot handle all the loot. Jeg kan altså gå ned en anden gang, hvis der er jo. Det er ikke helt umuligt. Nu er der snart ikke flere fakler. Åh, jeg skal også typisk så lige komme ned og komme op ned i hovedet på mig. Det magter bare ikke, Banshee. Og giv mig noget jern. Ja, tak. Det gjorde mig helt glad indeni. Kan de gerne det?
faktisk også noget jern lige der. Ja tak. Og hvad er der så hernede? En lang gang. Mere jern og noget zombie boing der. Du skal bare dø. Yes, væk med dig. Over din edderkoppeven, jeg kan høre den. Godt nok meget lave hernede. Hvad er der herovre? Jeg kan ikke op og tage det jern der i hvert fald. Jeg kan ikke lige at køre den edderkop der. Det gør mig lidt galt. Jeg skal bare ikke miste noget der. Nu er til gengæld også mere armor på mig, så det er fint nok. Og så er en masse laps, det er sikkert, som jeg ikke kan bruge til en skid. Endnu i hvert fald. Jeg tror også, jeg skal lade sådan en trak der under kyllingefarmen, sådan så den bare samler de der æg der. Så de ikke bare går til spil. Åh, oh yes, jeg kan lige nå den. Det er bare spæ. Jeg har det meget mere mørkt end jeg ser det meget mere mørkt end I måske ser det, men det er fordi jeg har skruet ned for brightness på min skærm, fordi jeg får simpelthen ondt i hovedet af at den er så lys. Så jeg bliver nødt til at skrue ned for den, ellers får jeg ondt i hovedet. Sådan er det jo, når man sidder så meget foran skærmen. Men det er måske også meget godt tip, hvis I har tendenser til at få ondt i hovedet, når I sidder og kigger ind på en computerskærm. Så bare skru ned for brightness, som en, så det lyset, der får mig til at blive bims i hovedet. The more you know. Nu bliver jeg faktisk nødt til at bruge... Oh shit, det skal jeg bare ikke miste det der. Nu bliver jeg faktisk nødt til at bruge min diamant pickaxe. Så nu har jeg sgu ikke mere... Sgu ikke mere af det der... Jern pickaxe. Jeg har da ikke noget træ på, vel? Nej. Jeg kan selvfølgelig gå op i bandemine, lige finde noget træ hurtigere, så vi laver en. Og så skal jeg også lige føle en samme pisse, det giver sgu ikke. Det er magt, det er sgu ikke lige noget Banshee. Så vi fortsætter bare med det her. Og satser på, at vi kan finde noget diamant. For det kunne være... Ah, det kunne være meget rart. Vi kan få noget mere diamant der. Pas på, at vi ikke... Og der er så lavet derinde. Det er ikke godt. Er der også det herovre? Nej. Så går vi skuden om. Sådan der. Og så lige jern der. Jamen det er okay med det. Kommer i hvert fald ikke til mange jern nu. Men mindre jeg selvfølgelig lige dør eller et eller andet. Og slæber der. Lige så stille. Passer uden om dem. Yes. Yes, det er godt. Jeg skal godt lige mine her. Sådan der. Jeg kunne også bare stoppe dem til med cobblestone, men det er så langt, tænker jeg slet ikke. Nej, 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 det har vi sgu ikke tid til. Vi skal finde diamanter, ikke? Grav bare udenom. Ligesom den der film. Med græsrødderne der. Der er bladet, der falder ned der. Kan vi gå over det? Nej, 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 vent lidt. Vent lidt. Vi går bare udenom. No. This is how life works. Nu er jeg faktisk lidt bange for, at mit næste problem det bliver, at der ikke er plads til ting. Jeg kan også se, at jeg finder ret meget hernede. Og eller jeg ikke kan finde tilbage den der femårsvinderen. Eller ikke har mere mad. Mad har jeg faktisk ikke tænkt på. Nu har jeg lige sådan en del svumpekød. Det kan jeg jo ikke rigtig bruge til noget. Ja, den er jo selvfølgelig brugt til at spise, men det, den dræner bare ens sult helt vildt. Kort stykke tid. Og nu er faktisk næsten været igennem den her. Jeg gider faktisk ikke grave med her. Jeg vil hellere hen til... Abandoned Mine. Ellers lyder jeg ikke Abandoned Mine. Jo. Abandoned Mine slash Canyon. Lad os lige gå derind igen. Det var oppe her. Var der noget spændende hernede? Hmm.
Jeg tror, jeg tager chancen og siger, der ikke er noget spændende dernede. Men hernede kunne der måske være noget spændende. Hvad er for en del redstone her? Ja, det er. Så jeg normalt ikke skal bruge noget til redstone. Kan lige prøve at mine længere hen af her. Kan jo være diamanter. Muligheden er der. Okay, så er det bare sådan en kæmpe lag af pøl, eller hvad? Ja, den kender typen. Kender typen, der er kæmpe lag af pøl, altså. Så går det ned af helt muligt. Det magter ikke, Benji. Du må skulle lige mine der. Okay, men så er bare så langsomt der med. Okay. Jeg tror lige, der med, men man også var der langsomt, når man bare minede. Hun stod i vand. Ikke var nedover med det. Åh, guld og juveler. Den kun er guld. Men du ved, same shit. Jeg kan ikke sige en skid. Ikke en skid, kan jeg sige. Er der noget hernede, eller hvad? Nej. Så er sgu lige det her, så går vi op. Skal jeg lige have noget kul. Jeg er bare bange for, hver gang de der edderkop udkommer, så kommer der et eller andet, hopper lige ned bæret på mig. Det kommer lige om lidt, jeg kan mærke det. Jeg kan mærke det i mine... Åh, det kommer snart. Nå, den fanden kom jeg herfra. Der. Yes. Jeg skal prøve at komme ned. Jeg skal lige have noget brød, tror jeg. Så jeg sgu lige chancen. Jeg kan lige starte med at svømme i brynkød. Selvom at vi får lidt ekstra sult. Så kan vi lige hurtigt tage brød bagefter. 27 sekunder. Det kan jeg lige leve med. Lad os prøve at gå ned her. Jeg kan bare lade sådan en gang ned. Det tror jeg selv lidt nemmere. Så der er vi nemlig ikke lige så hårdt. Og så kan vi jo altid finde op igen. Jeg kan også bare lade sådan en stærk tårn op. Og så bagefter putte nogle stiger på det. Jeg tror faktisk næsten er nemmere. Hvis nu gik op og slukke for det vand der. Det kunne faktisk være meget rart. Så. Nå, så har vi i hvert fald også noget til obsidian her. Det har vi jo nok også brug for på et tidspunkt. Det er i hvert fald bare lava paradise. Altså man skulle næsten tro, at vi var nether lige nu. Med alt det lava. Jord, oh my god, det skal jeg også bruge. Men jeg har mest brug for jern og sådan noget lige nu. Det er det, jeg vil have. Jeg vil have en masse jern. Det har jeg også. Jeg har faktisk næsten en stack nu. Pæmme meget guld, så kan I få lavet nogle af de der gold rails der. Som ikke hedder gold rails. Jeg finder power rails, hedder de. Skal man overhovedet bruge guld til det? Nu bliver jeg tvivl. Åh, det skal man. Så jeg bare tænkte, er det kun redstone og sådan, men det er det ikke. Det er, man skal også bruge guld. Ja. Det er lang tid siden, jeg har spillet rigtig meget Minecraft. Så. Lige bagover med det, ikke? Jeg kan ikke huske en skid, jeg er helt væk. Åh, det kunne bare ende så meget galt, det her. Lad os lige lave en lille pæn. Indhegning til det her. Så. Og også til dig. Ja, der er ikke det, vi skulle heller ikke se på. Nej. Jeg går lige der. I stedet for. Åh, oh, godt. Så må jeg lige bange for, at der var lava eller sådan noget. Er der lava dernede? Åh, oh, yes. Det var der ikke. This must be my lucky day. Det kan være, at den fører ind til en anden lava-pøl der. Så får jeg forbundet det hele sammen meget muligt. Det bliver bare rart. Ikke der er noget derinde. Men her er der måske noget. Har jeg brugt alle mine fakler? Nej, jeg har lige to der. Det var faktisk meget godt med livet der. Var ikke så slemt som jeg troede det ville være. Så vil jeg lige plante en heroppe også. Så. Der er guld der. Der er masse guld og sådan noget der. Vi får i hvert fald en del ressourcer. Vi skal i hvert fald lige tilbage inden vi slutter afsnittet her.
som vi ikke gør endnu. Men bare lige sådan så, at, at jeg er lidt safe, at jeg i hvert fald får noget af den tur, det ikke bare ender med, at nå, nu døde du, fuck dig. Fuck your life. Kom lige op. Crime Rider. Jeg har bare sådan flere fartler, så skal jeg faktisk også tilbage det jo. Eller jeg kunne... Jeg har faktisk pinde på mig. Yes. Skal vi lige se, om der er mere der? Nej. Okay, så går vi ned. Endnu en gang. Helt vandet. Der er noget heroppe. Hello, Mr. Loot. Are you here? No, okay, then I go back. It's okay. I can find back. Hello, Henum. Hello. Is it me you're looking for? Give me some boner. Ja, tak. Der er også bare masser af kål. Burde bare have taget noget TNT med, og så bare sprunget det ud, altså. Det er de rigtige mænd gør, de springer det bare. Væk med det der. Så kan det være, at jeg skulle lave en kælder, eller bare et af rummene, der er i huset. Som furnace rum, i stedet for nede i minen der. Det er faktisk en ret dårlig mine. Det er det faktisk en bedre mine, end den jeg startede med at lave. Men det gør ikke noget, det er fint nok. It's okay. I can live with it. Og så længe jeg får nogle ressourcer. Og diamanter. Masser af diamanter. Det er så kan jeg godt. Bare være smukt, hvis der lige var nogle diamanter herinde i muren. Er der det, Benji? Er der diamanter? Så kunne det være ret rart. Fordi jeg havde brugt halvdelen af en pickaxe. Næsten. Ah, okay da. Ah, der bliver meget smagende endnu. Men overdrivelse frem på solse, ikke? Så får vi sgu også lidt jord. Nu kan jeg bare sgu tage noget her. Så jeg bare har det. Til min mark oppe på taget. Det var sådan mega rart, hvis man lige fandt en dungeon, sådan, så man lige kunne få nogle melon seeds. Så man bare ikke mangler mad mere. Det kunne også lige være rart. Men nej, nej, det skal man jo ikke finde. Det, nej, det er for meget, og bla bla bla. Siger spillet til mig. Fordi spillet kan jo tale, jo. Ja, ja. Det kan det. Nå. Jeg tænker, jeg ikke kan se, hvad der er sat op. Men, prøv lige at mine lidt længere henad her. Så går jeg faktisk tilbage. Jeg skal have faktisk næsten stak jern og ret meget guld og sådan noget. Måske en god idé, at væk. Der var lige en natspærmer. Fordi det er varmt og sådan noget der. Så åbner man vinduet, som ikke er en vindue, med sådan en terrassedør. Eller altandør. Og så flyver alt lort bare ind, og så bor der bare en natspærmer og et muligt lort herinde. Så kommer og hilser på en hele tiden. Nå, det vil blive aften. Jamen, så må jeg lige komme og flyve hele op i bæret på ham, mens han sidder der og gamer. Because fuck you. That's why. Der ringer til mig, det går ikke. Kan jeg ikke snakke nu? Jeg skal lige mine færdigt, ikke? Ja, okay. Ja, den får lige. Eller vi går tilbage. Op til basen. Og jeg gælder lige noget på, at vores... wish. Jeg tror lige, jeg fandt det der. Der skulle også noget jern i der. Må jeg skulle lige tage her. Fanden var det, jeg kunne lige se den her før. Der var en fakkel. Hvor der går sgu bare. Nej, det var sgu da helt herovre. Jeg kunne se. Der var den. Åh, der er en fakkel der jo. Yes. Lad os komme op. Næsten. Jo, det er faktisk lige. Så passer det faktisk lige med vores trappe her. Det er sgu smukt.
Meget smukt. Uden at dø. Prøv lige at lægge mærke til det. Jeg har lige været nede om egne. Uden at dø. Og nu er jeg på vej tilbage. Jeg kan så godt stadig ikke nå at dø, fordi jeg kan se det aften endnu. Så jeg tror lige, jeg tager noget svømme i kød. Jeg kan stadig nå at dø, men det satser jeg rigtig meget på, at jeg ikke gør. Altså, skal det bare også bare være lort alt sammen, altså. Nu kommer bare næste problem, jeg skal finde tilbage. Åh, det kan ikke se et skid, når det er mørkt og sne. Og det er en ko. Der skal du køre her. Dø med. Ja da. I bliver en god bog. Kan jeg love jer for. Nå, der er sand herovre. Der skulle også forår her. Åh, hvor er på vej hen nu? Oj! Jeg tror, jeg er gået forkert. Men det er okay. Det er okay. Oj! Jeg kan stadig nå at dø. Men vi satser på. Okay, nu er også bare helt fyldt op. Med crap. Der kommer en svumpi derovre. Hvad kan jeg droppe? Smid flint. Smid fence. Smid ekstra bue. Åh! Nå, der fik lige der en lille sand derovre. Det skal der også bare være plads til. Sådan der. Jeg er gået forkert. Nej, der skulle have jungle lige der. Så er det faktisk... Så er det faktisk lige herovre. Der er sgu da en golden creep. Der er sgu da et skelet, der har guldarmer på lige derovre. Hvorfor er der så mange zombier, mand? Hvad sker der? Hvor kommer de fra? Det må være en del af 1.6.2-updaten, der bare gør, at der bare fuck... Det er sådan... Jeg troede, de er opdateret pathfinding eller et eller andet. Jeg kan sgu ikke huske det. Hvad nej, der jeg tror sgu ikke, det er. Jeg skal nok den der. Fandt sådan en lille en! What the fuck? Nej, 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 nej. Dø! Har du droppet? Den skid, mand. Fede ko, kom mand. Får. Dig vil jeg godt have. Derfor begraver jeg dig. Sådan der. Op! Væk! Back to base! Back to base. Jeg håber, jeg er på vej rigtig, jeg kan slet ikke stint. Åh! Uish! Det er bare ikke godt det her. Altså, jeg kan stadig nå at dø, ikke? Det sagde jeg også. Hvor er på vej hen nu? Hvor fuck er det her hen? Hvad fanden er det for et sted? Hvad sker der? Jeg har sgu da ikke været før. Åh, nu kommer der også lidt zombie. Væk herfra. Nu bliver det heldigvis dag. Ej, der står en enderspand derovre. Det magter ikke. Derovre. Jeg skal derovre af. Åh, der er mange. Hvad sker der altså? Jeg går da helt af gurkesalat. Bare hop ud. Jeg synes bare, det var lige sådan en jungle og sådan noget der. Åh, så er der en ørken her i hvert fald. Nej, der er creeper og alt muligt. Nej, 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 nej. Jeg stopper. Det kan blive en lidt lang episode, den her. Jeg skal bare tilbage til basen, altså. Det er for spændende. Jeg kan ikke bare sådan stoppe nu sådan midt ude i ingenting. Og så være usikker på, at jeg... Nå ja, det er fordi, jeg glemmer, jeg ikke... Ja, nu kommer jeg tilbage. Back to base. Yes. Håber i hvert fald, det er jeg. Det er sådan hende her i hvert fald. Ja, det bliver altså lige en lidt længere episode, den her. Det tror jeg også, de fleste ville kunne lide. Jeg skal altså lige finde tilbage til basen. Der er vores svump derovre, så... Åh, gå, gå, gå. Jeg skal virkelig være en kæmpe idiot, hvis jeg dør nu. Så skal der bare lige stå 20 creeper om bag huset derovre. Og så kom Ender Dragon lige og nakke en. Ja, ja. Det sker. Base, jeg er Benny One. Vi ses meget snart. Hej, hej.